Hej, jeg hedder Maria Benninger Kjær, og jeg er kunstner. Og i dag så vil jeg vise jer nogle malerier. Men først vil jeg lige vise noget af det, jeg selv har lavet. Jeg har lavet sådan nogle inuitladier. Der er uluer på, og der er kamikker fra vores traditionelle kultur. Og så er der hårknolden, der er bundet op. Og her er der narvaler. Så har jeg også lavet nogle med melalingua og orkideer på. Og så er der klokkeblomster. Dem kender jeg nok også godt. Det var lidt, hvad jeg har lavet. Og i dag skal vi lave boblemalerier. Så jeg har noget papir og noget forskelligt maling. Det her det er akrylmaling, så det er plastikbaseret. Og jeg har lidt forskellige farver. I kan bare tage, hvad I har derhjemme. Og så skal vi også bruge nogle kopper og sugerør, noget opvaskesæbe og noget vand. Så lad os bare gå i gang. Først har jeg nogle kopper, en til hver farve. Jeg tænker, vi prøver 4 farver i dag. Så vi skal bruge først noget sæbe. Vi hælder en masse sæbe i. Så bliver jeg ikke sparet på det. Og her, så det er cirka hertil. Noget sæbe i hver kop. Og en lille smule vand. Ups, det kan godt være, det var lidt for meget. Så skal der noget maling i. Jeg skal have noget blå. Kom nu. Masser af maling. Sådan. Og vi tager noget gul. Ups. Og noget pink også. Masser af gul, hvis den vil. Så. Og noget gul. Og noget pink. Ups. Og husk at tage noget tøj på, der kan tåle maling, hvis I får det på jer. Så er der noget af det. Og så tager vi også en grøn. Så jeg har bare taget, hvad jeg havde liggende derhjemme. Og det er alt sammen akrylmaling, plastikbaseret maling. Så bruger vi sugerør til at røre rundt. Og det skal være også rigtig grundigt. Især hvis det er noget lidt tyk maling, så skal det være også til det er helt opløst. Og så bruger vi et sugerør til hver farve, så de ikke bliver blandet. Så det er bare rigtig grundigt. Så det er bare med at røre. Okay, husk at den farve, der kommer med den her, det er grøn. Så det er bare rigtig grundigt. Og så skal jeg have noget papir klar. Vi starter med den grønne. Så er det ellers bare puste. Så kan I se, hvad jeg laver. Så den er pustet rigtig grundigt. Så kommer der en masse bobler. Så tager jeg bare papiret og dupper. Så kommer der en masse bobler på. Så lægger den lige til tør herover. Det prøver vi også lige med de andre farver. Så er der gul. Lige røre, så jeg fik rørt ordentligt. Og igen, put papir på. Så kommer der nogle bobler på. Vi kan prøve at fylde den helt ud.
Så se, hvordan det kommer til at se ud. Så dupper jeg herover. De popper lidt, før de kommer på papiret, nogle af dem. Og så igen. Hvor mangler vi hernede? Der kommer nogle store bobler. Og så skal vi se, oppe i hjørnerne mangler vi noget. Lidt der. Og der. Jeg fik vist det hele med. Så skal den bare tørre. Og så skal vi også lige prøve nogle af de andre farver. Vi kan prøve en pink. Og man kan også gøre det på en anden måde, hvor man ligesom tager boblerne. Det prøver vi lige. Ups. Så sidder boblerne ovenpå. Så bliver det lidt tydeligere. Vi prøver lige igen. Så nu snupper jeg den igen. Det kan være, at den skal være lidt højere. Haps. Så sidder der masser af bobler på. De får lov at tage herover. Og så mangler vi den blå. Masser af bobler. Så skal vi se, hvor tydeligt det bliver. Ej, det viser sig ikke rigtigt. Det kan være, at jeg ikke har ret ordentligt godt. Prøv det igen. Nu bliver det lidt tydeligere. Så hvis de er for lyse, så prøv at røre rundt i malingen igen. Så skal de nok dukke op. Jeg prøver at putte mere på. Ej, så kom der endnu flere bobler. Og det sjove er, at man kan også blande dem. Så det kan være, at jeg vil have lidt pink på den her. Og så rører vi lige godt rundt. Og så vil jeg måske have noget pink herover. Så kom der noget pink på, måske også lidt over i hjørnet. Så er der en masse bobler. Jeg tror egentlig også, jeg vil have gult. Nu er jeg alligevel i gang. Så kan det komme alle farverne på. Så kom der noget gult. Og den skal også på noget hjørnet. Så tager vi den grønne, så I kan mixe lige præcis som I har lyst til, med de farver I godt kan lide. Og man kan også lave dem oven i hinanden, så kan det være at farverne blander sig sammen på en anden måde. Så herover. Så kom der noget grønt på, og måske vil der også være pind herover. Og der er stadig lidt bobler. De er ikke helt poppet, så bruger vi dem lige igen.
Og så mangler vi noget hernede. Så får den lige lidt mere grøn. Så. Og lidt mere. Så er den fyldt ud, så skal den bare tørre. Og når man så har fyldt sådan papir, så kan man også lave små figurer, man kan tegne videre, så det her er måske en rund fyr, eller en krop, eller et ansigt. Og man kan også skrive sit navn på, og hænge på væggen, eller på sin dør, som pynt. Det kan også være, at man tænker, ej, jeg vil have lidt flere farver på. Måske skal der lidt flere bobler på, og så fortsætter man i den farve, man kunne tænke sig. Det kan være, at vi skal have lidt blå på. Og så kan man bare fortsætte, lige så meget man har lyst til. Så det bliver spændende, hvad I laver derude. Ja. Så god fornøjelse.